Ladai! Hvad? Nej! Fugli! Flere løver! Hvad sker der her? Hvad gør vi nu, Fugli? Anka, Besti, hjælp mig med at holde løverne væk. Makini og Ono, I prøver at få Bonka fri. Det er modtaget. Okay. Helt sikkert, Fugli. Twente Kiboko! Jogina! Anka Linga! Niamala! Doktor! Ja! Tak. Hey! Jeg ved ikke, hvad vi har gjort jer, men det må altså være en misforståelse. Misforståelse? Er det det, du kalder det her stenskred? Stenskredet var altså et uheld. Vi udløste ikke med vilje. Og er din løvevens angreb på min lillebror så også et uheld? Wow, se lige der! Det er som om, vi slås mod løvernes skatte. Kun med løver. Du er god til at slås, men jeg slås endnu bedre. Jeg ved ikke, hvem I er, men vi har rejst alt for langt til at lade jer stanse os nu. Hvad? Hvad er det? Så du også, hvad jeg så? Mund ikke. Jeg har hørt historier om en løve med et kraftfuldt brøl. Men ikke siden jeg var en unge. Rani, hvad synes du, vi skal gøre? Kian, du har mistet kontrollen! Fugli? Jeg... Ja, det har du vist ret i. Løve, hvem er du? Hvad? Hvem er du? Jeg er Rani, leder af natflokken. Natflokken? Vi beskytter alle ved livets træ fra dem, der måske kunne skade dem. Som dig og dit brøl. Du må undskylde. Vi er slet ikke nogen trussel. Jeg kan forklare. Du siger måske, at du og dine venner ikke vil os noget ondt. Men jeres handlinger fortæller noget andet. Vi er kommet for at skade nogen. Tak. Rani, mit navn er Kieran. Mine venner og jeg har været på en meget lang rejse. Vi har brug for at nå hen til livets træ for at få hjælp. Jeg har brug for hjælp. Det har du da sikkert. Men dit brøl blæste min bror langt væk. Jeg tør slet ikke tænke på, hvor meget skade du kan forvolde på alle dem, der bor ved livets træ. Men jeg... Du og dine venner vil aldrig være velkomne ved livets træ. Gå jeres vej og kom aldrig igen. Natflok, stå sammen! Til løvernes garde på Disney Junior.